når du nu har valgt dit nye gulv, så synes jeg helt bestemt, at du skal overveje muligheden for at fuldlime gulvet. Fuldlime gulvet gør, at du simpelthen fjerner alt det, der hedder trinstøj. For eksempel her, der har vi et gulv, der ikke er fuldlimet. Der var lidt støj. Herover har vi et gulv, der er fuldlimet. Ingen støj. Så tag det med i en overvejelse. Vil du gerne minimere og nærmest fjerne den trinstøj, der er, så er det helt klart fuldlimet løsninger, vi skal snakke om. Er det ikke det, der er det store problem? Jamen så er en montering på et underlag rigtig fint. Og der har vi også nogle lyddæmpningsmåtter, som mindsker trinstøjen. Så når du har valgt dit gulv, så lad os snakke om, hvordan vi får den bedste løsning for dig.